har en lille vuggestuegruppe med 13 børn, og så har vi en børnehavegruppe med omkring 30 børn. Vi vil gerne vægte det nære, en overskuelighed, hvor vi har mulighed for at se barnet, høre barnet, forstå barnet og anerkende barnet, som det er. I og med, at det er et lille sted, og vi har fælles børn både i vuggestuen og børnehaven og skoledelen, så har vi faktisk et naturligt og tæt, men også et forpligtende samarbejde. Vi tænker i at værne om den danske kulturarv, og herunder også omkring de kristne værdier. Vi synger til bord, vi spiser madpakke, og vi har bibelfortælling fredag formiddag. Gud han bestemte, at alle mennesker de skulle have et forskelligt sprog, så de ikke bare snakker det samme sprog alle sammen. Det der er vigtigt for os, helt fra starten af, så tager vi imod børnene på en rolig måde, og med overskud og med blik for det enkelte barn. Vi har nogle faste dage, hvor der er gymnastik, eller naturdage, hvor vi går i skoven. Der er jo nogle helt andre udfordringer, de får uden de får inde. Vi går alt det ud, vi kan. Og det er det, der er så skønt, at skoven den er så tæt på, ikke også? Fordi så kan vi nemt komme derned. Vi har vel nogle af de bedste fysiske rammer, der findes i en daginstitution udendørs. Hele grundtanken med at bruge Nørreskoven her, som ligger i institutionens baghave, det er at integrere naturens værdier og ressourcer og alt det gode i naturen med et godt børneliv. Fordi vi tænker, at et rart sted at være, det er et godt sted at lære. Vi nyder at komme herned og lave bål, og vi har hængekøjer og shelters. Børn er med til at bygge bålet op og med til at finde pinde. Dem, som nogle gange har svært ved at finde nogen at lege med tilbage i børnehaven, de har bare lynhurtigt nogen at lege med herude, fordi det er nogle andre lege og noget andet, vi laver.